Ej, jeg ved om det der spøgelse, du skulle sådan en bolde. Ja, det lyder mega fedt. Skal vi ikke prøve at tage ud? Jo, synes jeg. Det er Rasmus. Jeg tror, jeg har fået en genial idé. Nu skal du bare høre. Det er sindssygt, det er. Hej YouTube, hvad så? Skal vi fandme ind i hjemsøgt hus her? Er du klar? Ja, fandme ja. Let's go. Shit. Der skal da meget ulækkert. Hold kæft, hvor er det ulækkert. Prøv at se. For satan. Det går nu, ja. Lyset af helvede. Ja. Jeg kan godt forstå, at jeg ikke bor nogen. Ja, det kan jeg fandme godt. Se, hvad fuck de har lavet her. Shit, mit lys går ud. What the fuck? Fuck, hvad er det? Fuck, det er ulækkert. Lige stå. Jeg skal ikke. Okay, spark til den. Nå. Det er så godt op. Fuck, det er klart. Fuck alt det her. Der er et billede. Fy for helvede. Prøv at samle det op. Fuck, det er klart. Ja. Fuck. Løb. Satan! Løb.